skifter. Ingen kommentar, jeg vil have ministerkulturkrig nu. Spidser mine tænder, mens guillotine venter på fissefine mennesker. Køerne er ellang helt op til galjebakken. Halvhjertet kunstner bliver lynchet for at tale sammen. Død og kridte, skam banker dig, når vi samarbejder. Der er ingen arbejder, bare en arbejdslejr. Og en revolutionerende misantrop, ingen stil, tro eller håb. Og ser kun pis og lort, der råber sig op, smurt fast med tyk, tung gris. Og en masse snyd, mangel på smukke damer, der danser her, med mindre det sneer med hvidt sand på et fad. Og flaskens indhold er fyldt med snask, der er så fjern fra, hvad vand egentlig er. Kulturrevolutionerende shit er, hvad der bliver spillet og svanset rundt til her. En ny pyroman fra hele byen. 5 mennesker var i livsfare på grund af røgforgiftning. Politiet mener, branden er påsat af den pyroman, der har været på spil 10 gange i løbet af de sidste 3 uger. Hvad er en pyroman? En pyroman er en mand, der ikke formår at holde stand, ikke kan forholde sig til en plan lagt af støjerne bag. Det vil skidte med nydelige lag, en tavlig traktat i et meget farverigt format. Hvem fuck står bag denne beskidte sag, der får min i forvejen overkogte nosser til at bag. De sider og sviger støjeren bag livet, han lider, så der skulle snart ild til mikken og skrider. Jeg vil sætte ild til pisset for at spytte i asken. Jeg vil se et flammehav i mit stykke af verden. Rædsel, skrig for stuerene mennesker. Det bestående skal dø, mens murene vælter. Intet er heldigt, jeg vil knuse det hele. Jeg vil le af dig og din usle sjæl. Jeg længes sådan efter at se skibskatastrofer og byer i brand, mens jeg visker min strofer. Overlevere mine toner, der er det vigtigste for mig. Hvis jeg skal overleve som hofsnar, det er det kompakte virvar. Siger jo bare, det for mig føles forståeligt, at visse såkaldt samfundstober vælger at dope sig. Så de lettere kan forholde sig til de såkaldte normer, uden at slå sig, uden at sætte ind til lort og spytte videre på bålet med et ønske om at udvide hullet, der for længst burde være begravet eller forkullet. Det varmer mit hjerte, at byen den brænder for kullet lig. Skyer i flammer, Ragnarok er startet, jeg er hjernen bag. Det er alt eller intet, ligesom stjernerne sagde. Normale og dødelige kan næsten ikke klare det, der bål og brand. Nu hvor festen er startet, intet anende folk må bøde for der stumhed. Og efter mit herværk er alting forstummet. Forstummet. Skal pyromanen i fængsel, når han bliver fanget? Ja, det kan du da nok forstå. Forstummet. Det er ikke sikkert, Forstummet. pyromanen kommer i fængsel. Det kan være, at han i stedet for kommer på Statshospitalet. Pyroman er sygt og det syge, det er det samfund AKA, et klamt fund af. Det gør de fleste mennesker stumme. Det er ikke fordi folk nødvendigvis er dumme, mere den ubeskrivelige sum, der gør folket tunge. Jo, de mister deres sans og pisser på deres tanker, bygger et ubrydeligt panser, det vil snart stå på cancer. Folket haster og udvider deres laster med deres fiktive knaster, der agerer livets plaster. De siger jeg er syg, men jeg er sendt fra himlen for at gøre regnbord og ændre det hele. I vil ralle i jeres eget blod under askeskyen og angre jeg synder et fantastisk syn. I siger jeg er syg, hvad i helvede er I så? I danser på roser, forkælede fisser. Fuck jeres drøm, I fortjener ingenting. Lad det blive et mareridt, når I spænder i ring. Og jeg er træt af at føle mig syg og sky, frostet af falske følelser, skabt af synlige spøgelser, der ikke taler tydeligt, men tyr til løgne, der tyranniserer folket, der til sidst eksploderer og bliver betegnet som støjende. Så tæv de tosser, der ikke forstår sig på, at nogen trodser de normer, der tropper i det kongerige. Virker sgu knap så farvet, når et individ går tabt, grundet splid og fragt over den fastsatte magt. Jeg brænder mine broer, for det kribler indeni mig, og de skriver diagnosen på stiplede linjer. Men du er jo pyroman! Jeg kan slet ikke relatere til bureaukraternes klub, før de ved hvad der sker. Når torden skælder jeg, vi knuser deres drømme, og de skriger for deres liv. Jeg rosen er skøn, deres verden krakelerer, og jorden den ryster. Jeg skinner så meget, at solen må flytte sig. Hvem der er pyromanen? Man får nemlig 2.000 kroner, hvis man bringer politiet på sporet af ham, så han bliver anholdt. Nej, dusøren er forhøjet til 3.000 kroner. Kravet
Amoralske støder må løbe for deres penge, kryb for deres penge, de må dø for deres penge. Ja, tæl dem alle sammen, sælg dem alle sammen til mennesker med hang, som vælger at være bange. Ja, vask dine penge, pas på dine penge, fuck alt andet, du kan satse på dine penge. Du forguder dine slander som guld og diamanter, alt er et spil ligesom hund efter kat. Den kapitale værdi skabt af et digital parti, hvor intet er valgfrit eller kan begribe sandsligt. Det med et svineri, når der svindles med snyderi. Jo, hvor fuck er jeres blæ? Og det på trods af, at de får tusindvis af spiger for at slå en skid. Og jeres lugtende lort er mere værd end Sofia. Og I tør jeg i røven med papir og guld. Hvilken tumult der er at finde bag strukturens hende. Mere vil have mere, mere vil have mere. Intet i verden kan stoppe det her. Mere vil have mere, mere vil have mere. Penge styrer hjertet, så fuck det her. Mere vil have mere, mere vil have mere. Intet i verden kan stoppe det her. Mere vil have mere, mere vil have mere. Penge styrer hjertet, så fuck det her. Kynismens højborg, hvor der skides på omsorg, hvor der spares på kræfter, der kunne hjælpe holdet. Eller folket, der er faldet eller fanget i nettet, som er slettet fra samfundets såkaldte elite. Jo, det tosser, der bestemmer gemt væk i en suite. Medlemmer en bande, der på tværs af de rige lande handler med sande værdier, ikke penge af papir. For dem bliver trykte sedler brugt til at skabe frygt blandt mennesker. Tag dem med i kraven, cash eller credit. Det er kolde kontanter, så pansæt din kælling. Og savner du nærhed, køb dig til det. For alt er til salg, vi søber i det. Penge er en smal sag for de få med held. Har du næs for forretning, kan du få dem selv. Det er nøglen til alt, et hemmeligt remedie. Og de dufter så dejligt af menneskelig tragedie. Triste forhold. Triste forhold. Triste forhold. Hvor ganske betydelige varebeholdninger vil kun kunne holde en begrænset tid, hvis nye tilførsler ikke kan sikres. Og der kan sikkert regnes med stigende arbejdsløshed og hvad det er følger, hvis det ikke lykkes at sikre opretholdelse af samhandel med landets omgivende verden. Tiden kalder stærkere end i normale tider. Samarbejde mellem alle gode kræfter. Det er en opgave, som overskygger alle andre opgaver, som bør samle alle danske. Det er bevarelsen af vores land, huskes igen i mørke tider, sikring af folkets velfærd. Jeg opfordrer til samling